Hej, og vi er tilbage med den fulde version af EPPP. Jeg ramte over på isen, Rasmus. Gjorde du? Jeps. Det er ikke at sige. Jeg sovner på, jeg lander op på ild. Au! Hun kan godt redde sig selv. Nej. Jo, men du. Nej, man må sig. Ellers er du ikke... Nu dør jeg. Ej, dør. Ellers havde jeg vundet det der game der. Det var Lego der. Okay, jeg skal... Ninja. Fuck, det går bare dårligt for mig i YouTube. Au, jeg ramte op på ilden. Hvordan går det med dig? Jeg er lige på vej over i. Det går godt nok dårligt for dig. Fuck, jeg kan da bare ikke klare den her. Jeg var så tæt på. Og så Lasse, kan du finde mig? Det rammer ikke den der. Det rammer tilbage med din fede fagge. Rammer den? Nej. Det rammer. Men prøv at redde dig selv. Men Okay. hvis du gør det, så... Den rammer i hvert fald ikke. Jeg skulle ikke nogen. No. Ellers ville nok ikke have ramt. Fuck, den her, den dør jeg så meget ved. Eller gør jeg? Nej. Jo. Jo.